jo kamera, mand. Lars, du er i gang med at lave et forsøg. Prøv at beskrive det. Jamen, jeg er ved, sammen med mine 2 assistenter, at lave en såkaldt vandraket. En vandraket består af en flaske af en bestemt størrelse, hvor man så påsætter nogle styrefinder med en gummiring i bunden, så man kan sætte en ventil i. Den ventil sætter man så i med en luftpumpe i enden. Så pumper man luft i raketten, hvor i raketten man så selvfølgelig har fyldt noget vand i. En vandraket. Hvor meget vand skal du putte i der, Lars? Der putter man cirka halvfyldt, har vi bedst erfaringer med. Ja. Så fylder man luft i, indtil man har skabt et overtryk, så ventilen bliver skudt ud, og vandet fosser ud, hvilket får raketten til at flyve op i luften. Hvor højt kan du få den op? Den kan man på en god dag få op til en 30 meter. Ja, det kan man godt. Ja, det er jo højt op. Det kan man godt. Ja, det er rigtig højt op. Det er også en rigtig god raket, vi har fået lavet. Den er rigtig aerodynamisk, som man kan se. Den kan, hvad den skal kunne. Ja. Hvorfor vil du lave det forsøg? Jamen, det er fordi, at jeg er nået frem til, at gymnasieelever nu om dagen er ved at blive rigtig trætte af fysik. Så jeg overvejede, om man ikke skulle lave en reportage, der beviser, at fysik faktisk godt kan være sjovt. Det lyder også meget spændende. Det er rigtig spændende. Nu vil mine 2 assistenter så prøve at affyre denne her raket. Ja. Sikkert er det her forsøg. Det her forsøg, det er helt sikkert. Det er 100% sikkert. Satan, mand. Hey, professor Lars, stop for satan. Jeg skal lige snakke lidt med dig. Stop, stats. Stop, stats. Sluk det kamera. Det skal ikke ud det her. Det skal ikke ud det her. Jeg kan miste mit job på det. Ud, væk, væk.